er alt for mange, der ikke kan binde slips. Jeg vil vise den letteste måde, hvor man kan binde pænt slips. Man slår en enkelt slag, putter den ned første gang foran. Fortsætter rundt og tager den op bagfra. Og lad den falde ned. Nu har du lavet en vase til at kan komme spidsen ned i. Og der hiver du i den, så den ikke løber op og hiver slipset ned her. Og så skal du forme slipseknuden som et V. Det vil sige, at du må ikke trække for hårdt, så kommer den ud af facon. Små ryg. Trækker lidt i siderne, så den bliver bred for oven og smal for neden. Lige trykker den sammen, så der ingen smilehuller bliver. Og så træk den op. Så er der bundet en pæn slipsknude, som ikke trækker skævt. Når du tager slipset af, så skal det være let, for den skal simpelthen løse op af sig selv. Sådan binder du et slips.